Der er nogle motiver, som har været meget populære, de små mixed media har lavet, og dem har vi jo som bekendt fået lavet emaljeskilt af. Her har vi har fået lavet et skilt over motivet et passende par. Jeg tror, der er mange mennesker, der kan identificere sig med det her motiv. Og det er lavet i rigtig emalje der, som man kan se, så er det signeret og lavet på sådan en rigtig stålplade og belagt med glasmasse. En meget besværlig proces, som foregår på den måde, man lægger farve på farve på farve og brænder hver enkelt farve med faldende temperaturer. Det er sådan den gamle måde at lave emaljeskilt på. I dag der bliver de tit lavet med sådan et print, der bare kommer på en gang, men her er det altså omhyggeligt lavet med farve på farve på farve, ligesom man laver et litografi eller laver et serigrafi. Jeg er rigtig glad for at kunne præsentere for de her dem for de her skilte her, og vi har i forvejen fået lavet et, som handler om Susanne i badet. Her kommer et passende par, og så er det meningen, at det skal følges op af flere andre, så der bliver en lille serie af emaljeskilt.